Velkommen indenfor til en omgang Mød Selskabet, hvor vi i dag har besøg af FOM Technologies og CEO Michael Stadi. Velkommen til, Michael. Tak for det. Det er godt at se dig igen. Du og jeg mødtes jo i sommeren 2020, i juni, hvor I blev børsnoteret. Det er rigtigt. Og det var et spændende møde med dig dengang, og nu er vi tilbage igen. Det er og, og det her Mød Selskabet er et format, hvor vi har besluttet os for, at det handler om, at vores medlemmer og investorerne, de private derude, både skal lære jer at kende, men hvor vi også skal have noget aktuelt med. Vi skal tale det nye regnskab, som du og I lige har aflagt. Og egentlig, inden vi går dertil, så var der to ting, jeg havde som opvarmning. Det første var til min gamle mor, hvis jeg ser med. Prøv at forklare FOM Technologies, hvad det er, I laver sådan, så hurtigt og kort og præcis, som du nu kan. Jamen, vi leverer forskningsudstyr til materialforskere over hele verden, og sådan helt lavpraktisk, så er det maskinerne, som vi leverer. Og der kan man coache nogle ultratynde lag, som vi anvender. Så det er sådan set det, som vi laver sådan meget, meget kort. Så det er sådan en tynd film, man skal forestille sig, der kommer ud, eksempelvis? Ja, du kunne sige, at det er kemiske opløsninger, som man laver i en lang række forskellige lag, så det får en funktion, og det er det, sådan, som FOM står for, funktionelle organiske materialer, altså at man kan skabe materialer, der har nogle funktioner, som kan nogle ting. Så det er det, vi laver. Og hvor ser man det hen? Altså... Jamen, man ser det blandt andet inden for forskning med batterier, inden for solceller og mange cleantech-løsninger, som er det, vi har valgt at satse på inden for materialforskning, fordi der tror vi, at det største potentiale er. Okay, jeg håber, hun ser med endnu, hvis det, hvis det ellers det var. Ja. Og så det andet, jeg skulle spørge dig om, det var, at i november 2021, der mødtes vi også en anden kort, men der var det, I vandt en pris som årets bedste notering i 2020, er det vel egentlig så. Altså, I fik en pris som europamester, om man vil, for årets bedste notering blandt de mindre selskaber. Ja. Hvad var det gik ud på, og hvorfor? Hvorfor vandt I den pris? Jamen, det er en pris, som jeg personligt er rigtig stolt over. Det er jo sådan, at hele Europas børser, de indsender deres kandidat inden for nogle forskellige kategorier. Og der er en kategori, der hedder Rising Stars, som er for de mindre selskaber med en markedcap under 50 millioner euro. Og Nasdaq First North i København, eller Danmark, havde valgt at indstille os, og vi kom så ned til den her konkurrence og endte så med at vinde den kategori. Så det var vi meget begejstrede for og stolte over. Ja. Og det kommer vi så måske ind på, når du præsenterer resultaterne for 21, hvorfor I vandt den. Ja. Så tingene er egentlig helt overordnet gået fornuftigt hos dig og hos jer, hvis man taler jysk. Men er der så noget, hvis vi bare lige skal starte med lige at sige, er der noget, der har været uforudset svært, bare lige for at starte der også? Altså, så... Nå, men hvis vi tager hele rejsen tilbage fra 2020, ja. Så havde vi et toft 2020, altså det år, hvor vi gik på børsen. Ja. Og COVID-19 ramte jo også, fordi alle universiteter og forskningsinstitutioner i verden lukkede simpelthen ned. Så der ramte vi ikke 100% den guidance, vi havde sat, og det synes jeg personligt var super, super ærgerligt. Vi synes, at ting bliver forbedret dag for dag. Nu vil jeg godt ind for de sidste par døgn, at der er sket meget i Ukraine, men hvis vi ligesom ser bort fra det, så synes vi er kommet ud af krisen, og det begynder at se rigtig fornuftigt ud. Godt, men lad os tage et kig først så på jeres årsregnskab. Jeg ved, du har taget en enkelt slide med, som lige kan give os lidt overblik. Ja, men jeg ønskede bare enkelt at illustrere, at vi er faktisk en lille virksomhed, som har haft omsætning siden vi startede. Det er det, jeg nævner ved, at vi har noget substans akkumuleret, har vi jo omsat fint. Og har egentlig også tjent penge de første par år, så er vi begyndt at rampe op indtil for et par år siden, var vi jo bare to personer, og nu er der begyndt at komme flere folk til. Og de gule barer, som man kan se, er jo så det regnskab, som vi lige har aflagt nu her, hvor vi har rundet de 24 millioner og har kommet ud med positiv bundlinje, og det er vi rigtig glade for. Og resten af den guidance, som vi har meldt ud, siden vi gik på børsen. Så ja. vi er glade, og vi er stolte, og vi har haft et godt år bag os. Og jeg var jo interviewet dig jo i sin tid, og var så også lige inde og se på mine noter, og der guidede du 20 millioner i omsætning i 21, så ja. du er kommet lidt over. Ja, vi er et godt stykke over, så det, det er vi glade for. Og er det store eller små ordre? Altså, hvordan er de 20 millioner, 24 millioner omsat, eller hvordan er de sammensat? Er det ikke sådan, at vi har fået en kæmpe ordre, som har frelst os for det hele? Nej. Det er lange seje træk. Det er mange kunder, det er mange forskellige slags ordre fordelt på mange geografiske regioner. Så det er bredt funderet, og det ser sundt ud også fremadrettet.
Og hvordan ligger flowet nu for dig med, hvis du ser frem mod 22? Altså er der sådan en stabil pipeline, om man vil? Det synes vi. Vi har jo skrevet, at vi har en sund og en stærk pipeline, og det er jo det, der er vigtigt, at vi er jo i en brancheindustri, hvor der er en lang salgsproces, der kan godt gå helt op til et år, måske endda halvandet, før at man har den første interessent, der viser sig til, at der bliver lukket en ordre. Ja. Så det gælder om at have en stor pipeline, og så tjekker tingene stille og roligt ind og bliver mere og mere modne. Så, okay. Så det ser fornuftigt ud. Du fortalte mig, at det her covid både var med til at, om man så må sige, bremse jer gevaldigt op, men at der rent faktisk også har været noget læring og måske også i virkeligheden noget modning af både jeres forretning, men også den måde, markedet arbejder på. Kan du ikke lige prøve at sætte ord på det? Jo, men det er en rigtig interessant problemstilling, fordi mange af os vil jo tænke tilbage og se covid-19 som noget rigtig trist og som noget meget udfordrende, og det har det bestemt også været, som jeg nævnte. Vi havde en omsætning, der nærmest gik i stå. Men det tvinger også virksomhederne til at innovere og prøve at kigge indad. Og vi havde jo en af de udfordringer, at vi leverer jo et fysisk produkt, hvor vi i gamle dage kunne rejse ud og møde kunden, måske rejse ud og skrive kontrakten under, og så gav os rejse ud og installere maskinen og forestå træning. Mm. Og når du slet ikke kan rejse mere, er du nødt til at retænke din forretningsmodel og dit produkt. Så vi har faktisk brugt en del af 2020 og 2021 på at gøre produkterne så enkle at installere, så det nærmest er plug and play. Det vi så i stedet for bruger tid og kræfter på, det er oplæring og træning, som vi kan gøre virtuelt via de hjælpemidler, som man har den dag i dag. Så vi går faktisk ind nu her i 2022 med en helt revideret produktportefølje, som er meget lettere at installere. Ja, og det er jo interessant, fordi det er jo kommet tvunget i virkeligheden, ikke? Det er simpelthen noget, du har været nødt til at retænke den måde, du drev forretning på. Ja. Men interessant, og lad os prøve, jeg ved, du har taget et par slides med, fordi vi lige skal prøve også at lære forretningen lidt bedre at kende. De maskiner, de maskiner, I sælger. Men kan du ikke prøve lige at give os en hurtig indflyvning på det her? Jo, og ganske kort. Nu er det ikke, for det skal være alt for teknisk, og jeg er jo ikke ingeniør, så det bliver på et lavt teknisk niveau. Men grundlæggende kan man sige, at slot die coating er ikke noget, vi har opfundet. Det er en måde, at man forsker i nye materialer, og de har de her fire relevante, kan man sige, bullet eller karakteristika, som jeg har legnet op her. Det ene er, at man kan simpelthen lave materialforskning hurtigere, og det har en stor gavnlig virkning på dem, der forsker tiden og kræfterne, de skal bruge. Man sparer rigtig meget af det her dyre væske, som man bruger. Det er også en væsentlig ting. Og så kan vi gøre det både på det, der hedder faste materialer og fleksible materialer. Det er den illustration, vi har haft til højre. Vi har simpelthen to produktserier. Men det vigtigste, det er også, at man i sidste ende kan overgå til noget kommercialisering og industrialisering. Så vi kan skalere de her ting, og det er det, der er den helt store fordel. Så i grundlæggende kan man sige, hvad er det, FOM laver? Vi laver forskningsudstyr, og vi kan kode de her ultratynde lag. Det er det, der er det helt essentielle. Hvis I hopper lidt videre, så er det næste, jeg altid bliver spurgt om, det er, hvad er det for nogle områder, som jeres kunder arbejder inden for? Og der har vi valgt her at sige, jamen der er det, der hedder energy storage, som er sådan det, vi har i tophjælken. Det kan være inden for batterier, inden for brændselceller og power tricks er et nyt spændende område. Og nederst, som er det andet meget store område, det er at trække energi ud af solen. Så det er inden for solceller, det er inden for drivhus, og det er inden for tyndfilm. Og så har vi så det, man kalder sådan to rudekasser. Alt det, der ikke kommer i den øverste kasse og den nederste kasse, det kalder vi smart materials. Og så har vi et nyt spændende område, som hedder quantum. Og det er inden for computer, supercomputer og det hele den her quantum-teknologi, som er utrolig nyt, både for udlandet, men også for Danmark. Og der er vi blevet inviteret med ind i et forskningsprojekt, og det er derfor, jeg har taget den del med. Hvis jeg lige kan få et spørgsmål ind her. Hvor er I mest aktive i dag? Det er de store bjælker øverst og nederst. Ja. Altså, det er batteriteknologien, og det er sol. Det er det, der er det helt store fokus for os. Og det er også der, vi ser det største potentiale fremadrettet. Og så er det bare, at vi har jo lidt bladet os med, fordi vi er jo stadigvæk en lille virksomhed, men vi har jo været endnu mindre, men vi har været meget stolte af at være det, der hedder Born Global. Indtil for nylig har vi ikke rigtig haft kunder i Danmark. Så vi har haft kunder over hele verden, og vi skal vokse nu ved samarbejdspartnere, ikke? Så vi begynder nu for distributører og strategiske partnere, og så har vi etableret datterselskab i USA. Og det har vi simpelthen gjort, fordi at vi har flere og flere kunder i USA, som skal buy American,
Og på den måde, hvis vi har et datterselskab, så kan vi handle gennem dem. Mm. Så det er simpelthen ved at finde samarbejdspartnere, så vi kan komme mere og mere ud. Og det tager noget tid at finde dem, og det tager noget tid at oplære dem, men vi kan begynde nu at se, at det payer off. Jeg spurgte dig jo, om du havde været ude at rejse, før vi gik i gang, og så sagde du, ja, du havde været på skiferie, men så grinte du lidt. Altså, men det var jo i virkeligheden i forlængelse af det her med, at der bliver ikke rejst så meget. Fordi... Nej, det gør der ikke, fordi det er stadigvæk, der skal noget exceptionelt til, før man rejser, ja. Messer og andre ting. Det er på Vågeplus, det foregår interaktivt, at man snakker sammen, man laver teamsmøder og andre ting. Så det er rejseriet, tror jeg, ikke kommer tilbage på det niveau, det var i gamle dage. Så vi skal vokse via distributører, samarbejdspartnere, og det er det, vi er i gang med. Og ellers så er det sådan meget rart at se noget, der er sådan meget håndgribeligt. Ikke? Så her har vi en silhuet af en kemiker, der står, så har man en idé om, hvor store vores maskiner er. Og det er maskiner, man kan tage rundt og bruge i laboratorier, både i universiteter, forskningsinstitutioner, men også virksomheder, kommercielle virksomheder, som har deres egne forskningsafdelinger. Og der kan man så se et udsnit af vores produkter her, og den helt store maskine bag os, det er det der med, når man skal læge op. Vi prøver at illustrere, at man kan køre noget produktion på det. Så det er sådan den rejse, som vi gerne vil tage kunderne med på. Hvis man gerne vil have sådan en maskine hjem til, hvad skal sådan en koste? Jamen, den lille og den billige maskine, den ligger på 100.000, og så kører vi det op efter, så nærmer vi os de her 300-400-500.000, og vores flagskibsmaskiner, de ligger mellem 1 og 1,5. Og den helt store maskine, jamen, der skal du gange det med 2, men så er man ved at være der. Så det er dyrt i sådan en kamp, men det er meget præcisionsbetonet og meget høj teknologi. Jo, altså jeg forstod også, da vi mødtes oprindeligt, at ja, det er dyrt, men det er meget billigere end det, der har været også. Altså I har jo været, det har været jeres mission at lave det her affordable. Jamen det er det, og det er jo altid sådan, at når der bliver foretaget en investering, så er det jo fordi, at det skal give mening for køberen, og det er det også i det her tilfælde. At hurtigere forskningsresultater, man kan spare materialer, og man kan komme hurtigere til målet, det er det, vi slår på. Yes. Jamen, den sidste slide, som jeg egentlig vil vise, er meget generisk og har egentlig ikke så meget med form at gøre, og så dog alligevel. Og den viser den her klassiske SKO, som man kender fra stort set alle teknologier og alle produkter. Og den første periode her fra 2013 til sidste år, jamen det har været en periode, hvor vi har set en spirende interesse for det, vi laver. Det har været det, vi kalder early adopters, first movers, og vi begynder nu at se større og større interesse for vores teknologi. Og vi tror på, at vi vil se et spring, og der vil vi bare gerne positionere os til at være førende inden for det her område, som vi kan se de næste årtier derudaf. Og så vil der være på et eller andet tidspunkt, hvor der bliver nogle nye spændende teknologier, der kommer ind, men på den rejse, der vil vi gerne være der, hvor vi er at være førende. Så det er sådan en meget klassisk SKU-teknologiudvikling. Yes. Og det kan jo så bringe os hen til afrundingen her, men altså tale lidt fremtid. Ja. I skal have generalforsamlingen inden så længe, midt i marts. Ja, det er det, på torsdag dag. Ja. Og der skal du have en ny bestyrelsesformand, kunne jeg se. Ja. Ikke at det skal være en stor sensation, men prøv lige at sætte på ord på, at I skifter, og I får en ny mand ind. Hvem er det, og hvad er årsagen? Jamen, vi har jo skaffet rigtig dygtige kompetencer ind i bestyrelsen, som sidder på de kerneområder, som vi vil. Den bestyrelsesformand, som vi har i øjeblikket, har valgt at sige stop, efter at have været med de sidste 4 år, og har så kørt nogle rigtig spændende kandidater i stilling, og en af dem, der ligger til at overtage posten, er Andreas Nielsen, som jo er managing partner i Bruun & Hjejle. Og vi mener, at han er den helt rette til at tage os videre på den næste rejse, ud over de andre dygtige kompetencer, som vi har. Så det glæder vi os meget til. Ja. Og i virkeligheden er det jo også, fra jeg mødte dig første gang, en af fortællingerne om Form Technologies, at der var en founder, og founderen sagde, hey, jeg vil godt have en ekstern direktør, som var dig. Ja. Så I ligesom har forsøgt i hvert fald at forstået, kan man sige, hvis man skal se på kursens udvikling også, at få suppleret nye kompetencer og arbejde med den del. Er det altså meget bevidst? Det er fuldstændig rigtigt set, og jeg tror, at det er en meget vigtig læring, ikke bare for noterede selskaber, men også selskaber, som spænder ud af vores videns- og læringsinstitutioner, at typisk er founders en meget teknisk funderet person, og det er ikke altid, at den tekniske betonede individ også har nogle meget kommercielle kompetencer. Og på den måde, der komplementerer vi hinanden rigtig fint, og sammen kan være på den her rejse. Så det kan jeg kun opfordre andre teknologibetonede virksomheder til at prøve at kigge ind. Har vi de kompetencer, ellers så skal man trække dem ind, fordi ellers så bliver man mere nørdet med teknologien og kommer ikke så meget videre.
Og hvis vi så tager den sidste på 2022-2023, vi sidder, som du sagde, lige midt i en, eller vi står midt i en krise, som ingen, tror jeg, havde forudset. Endnu en af slagsen, havde jeg sagt, men for at bruge en dårlig metafor der. Men altså, nu er vi i en ny krise. Hvordan påvirker den dig og jer? Jamen, krisen i Ukraine er jo forfærdelig på det menneskelige plan og krig generelt. Det indtil videre påvirker os ikke lige så voldsomt som covid-19, hvor at vores kunder er lukket decideret ned. Vi har ikke noget produktion i Ukraine eller Rusland, og har heller ikke afsætning der eller noget, der minder om det. Så på den vis går vi selvfølgelig ramt forbi. Ja. Det kan være, at det betyder en masse for råvarer generelt, og hvad der ellers måtte ske, men indtil videre forsøger vi at drible udenom, og vil ikke være påvirket andet, end hvad vi generelt i Danmark vil være påvirket af. Og det betyder så også i forhold til, hvad du meldte ud og jeres guidance, at det, du regner med, det er stadig at omsætte for hvor meget? Ja, men vi har et range, der hedder 26-30 millioner. Det er i linje med det, som vi helt oprindeligt havde meldt ud. Ja. Positiv bundlinje, som vi har, det fortsætter vi med. I hvert fald vores forventning, med mindre at der sker en voldsom ramping op og investering. Så det er det, vi guider. Ja. Som jeg nævnte indledningsvis, så har vi en fornuftig pipeline, og det tror vi, at vi når. Så det arbejder vi benhårdt efter. Og i øvrigt i gang med at ansætte til at kunne løbe stærkere og honorere de kunder, som retter henvendelse til os. Og det var måske også det, der gjorde, at du var modig nok, om man vil, til at i hvert fald have en ambition meldt ud om at kunne gå på, altså for First North, vækstbørsen, om man vil, op på hovedbørsen. Kan du sætte på det her, og hvornår? Ja, men det har været en drøm helt fra tidens morgen, at det var ligesom ende slutstationen. Man kan jo måske sige, hvis vi skal tage fodbold som en metafor, at da vi bare var to mand, var det sådan en tredje division. Så rykkede vi op, da vi fik lidt finansiering ind, sådan det vi kalder sådan pre-IPO for at gøre os klar. Så rykkede vi ligesom i første division eller i Superligaen, da vi så blev noteret på Nasdaq First North. Men vi vil gerne helt op og spille Premier League og konkurrere med de ypperste. Og det er så den sidste step, vi skal til. Og jeg har det lidt sådan, at vi vil rigtig gerne opnå de ting, vi lover. Så når nu vi går ud og flager det, så har vi både i bestyrelsen, i ledergruppen og blandt alle medarbejdere og interessenter, så har vi ligesom sat et flag nu og sige, det går vi benhårdt efter. Og så har vi sagt, at det er noget, vi gerne vil opnå i 2023. Så det er det, der er målet. Spændende. Mm. Og Michael, tak fordi at du kiggede forbi. Jamen, og, tak fordi jeg måtte komme. Ja. Og til jer derude, husk endelig, at I kan altid gå ind på FOM Technologies hjemmeside. I kan sende et spørgsmål til Michael og hans kollegaer, så de er glade og parat til at svare. Og ellers vil jeg bare sige på gensyn til en ny omgang Mød Selskabet inden alt for længe. Vi glæder os til at se jer, og pas godt på hinanden derude.